Det er egentlig sjovt, Stine. Vi ligner jo egentlig ret meget hinanden. Vi har en lignende baggrund inden for erhvervslivet. Din i noget andet liga end min. Jeg har været selvstændig i nogle år. Men vi er jo begge to ret nye i politik. Så på mange måder, så ligner vi hinanden. Det gør vi. Og så er vi også forskellige. Ja. Fordi Maria og mit parti ligner ikke hinanden sådan 100%, det kan man vist roligt sige. Men der er også en forskel, der hedder jeres spidskandidat, og du har altså valgt at være i bunden. Jeg har taget bunden, ja. Og så er der en aldersforskel. Det er der. Jeg er 37. Og jeg er 63. Ja. Men noget af det, der samler os, det er, at vi snart skal til valg. Og vigtigheden af, hvad vi skal lave nede i Europaparlamentet. Ja. Vi skal arbejde sammen. Det skal vi. Og vi skal også tale ordentligt og respektfuldt med hinanden. Lige præcis. Og vigtigst af alt, så skal vi huske at stemme 9. juni.